Hungerbarnet af Sara og Mia. Larus og hans far er på vej til den nye gård, hvor Larus skal arbejde. Larus er ked af det, fordi han ikke vil hjemmefra. Larus møder en pige, som hedder Tinka. Hun svarer ikke på så mange spørgsmål, for hun er lidt genert. En dag sidder Larus og Tinka på trappestenen og snakker. Harta ser, at de snakker og vil også være med. Åh nej, Tinka skal væk. Madmor er så ked af det. Nu kører Tinka. Tinka er på vej hjem til sine nye forældre. Hun har det ikke så godt. Nu har Tinka været hos sin familie. Nu skal hun hjem til madmor igen. Hej mor, råber Tinka, da hun ser madmor igen. Nu er alle glade. Juppi! Og for en gang skyld har madmor løs hår. Slut!